Hej og velkommen til Susannes. I dag der vil jeg vise jer eller opstart på, hvordan man laver julekalenderalbummet. Det er det her, jeg har lavet. Og I skal nok få målene. Vi laver den i to etapper. Hvis man har set mit adventsalbum, så vil det være bygget op på samme måde. I det her afsnit, der laver vi forside og bagside. Sådan her. Det kommer ikke til at lige se sådan ud. Jeg har valgt noget andet papir. Jeg skal nok bagefter lige vise, hvad det her er for noget papir. Indvendigt er det det samme princip, som da vi lavede adventsalbummet. Her der er bare 24 æsker. Så det er lidt andre mål. De her, de har denne her størrelse, som er cirka, hvad kan det være? Det kan jeg faktisk ikke huske, vi kan lige måle. Og jeg arbejder jo i inches. Det er det nemmeste, synes jeg. Den er 2¼ gange 2¼. Men de mål, dem kommer vi til, når vi laver æskerne, dem laver vi slet ikke i dag. Vi koncentrerer os om ydersiden, og altså om selve omslaget, både indvendige og udvendige. Måske den her, det kan være, det kommer senere, men det er jo ganske simpelt. I vælger helt selv, hvordan I gerne vil dekorere jeres, både indvendigt og udvendigt. Det her, det er bare til inspiration. Og det her, det er måden, jeg har valgt at gøre det på. Da jeg lavede adventsalbummet, kom jeg til at tænke på, at jeg havde ikke lavet nogen lukning på. Og det kan man jo lave på mange forskellige måder. I det her har jeg så valgt at gøre det med noget snor. Og da jeg var lige ved at glemme det, så kom snoren først på, lige før jeg puttede det sidste stykke på. Derfor har jeg valgt at putte snoren hele vejen rundt her. Det gør vi ikke i dag. Der håber jeg på, at jeg husker det i rigtig rækkefølge. Der kommer det ind under det farvede stykke karton. Jeg har valgt at lade min forside her være meget enkel. Netop fordi, hvis man vil lægge albummet ned, så skal der helst ikke være for meget på. Man kan også vælge at stille albummet op sådan her. Det, der man kan være udfordret lidt i, det er, at æskerne kan altså godt være en anelse løs i nogle af lågene. Så enten må man bytte rundt og finde dem, der passer allerbedst sammen. Eller også så skal man lige være lidt mere, eller være lidt omhyggelig, når man laver lågene. Men det kigger vi på, når vi laver æskerne i del 2. Men i del 1, der laver vi forside, ryg, bagside og indersiden uden æsker. Så væk med det. Så vil jeg vise lidt af, hvad jeg... Nej, jeg vil først lige vise, det lover jeg lige, så den finder lige. Det album, I lige har set, det er lavet af det her papir. Det er købt i den kreative kælder. Jeg ved ikke, om det er noget, hun har mere af. Men det er det, jeg har brugt til det album, I lige har set. Men det er ikke det, jeg bruger til det her. Men det skal jeg nok vise, når vi kommer så langt. Vi skal bruge lidt værktøj, ligesom sidst. En lineal, en saks, måske en blyant til at markere med, hvis man har brug for det. Noget bone folder af en eller anden art. En skæremaskine af en eller anden kategori. Sidste gang viste jeg ikke, hvordan man skår, hvordan man skar i sit karton, i sit chipboard. Det viser jeg. Lige om lidt skal jeg nok vise, hvordan man gør det med sådan en. Man skal selvfølgelig være forberedt på, at det slider på knivene. Men man kan også have en eller anden dyr fancy maskine. Det har jeg ikke, så jeg bruger det her. Når jeg skal lave min forside og bagside, det er noget af det allersidste, jeg gør med at pynte det, så skal jeg bruge de her stickles. Og det er jo nogen, der er lidt lang tid om at tørre. Så derfor, når man først har lavet det, så kan jeg ikke lægge albummet sammen. Men det kan være, at jeg leger lidt med det, imens I er med. Det finder vi lige ud af. Rykker vi lige her ud for billedet. Så har jeg skåret nogle bogstaver, fordi jeg gerne vil have, at der står julekalender. Det er det, jeg forventer, at det bliver, jeg skal bruge. Så lige væk med dem. Roder jeg lige her uden for billedet. Jeg skal lige rykke mit lim og sådan lidt andet. Så er der plads til det. Det her, det er det lim, jeg bruger. Det er bogbinderlim, som jeg køber i en spand og putter på små flasker. Så skal jeg bruge noget stempelfarve, og den her gang har jeg valgt at bruge Momento.
eller med Mento, for at lave noget skygge på mit mønsterpapir, ikke på basispapirerne. Det viser jeg også. Så skal jeg bruge noget bånd, og jeg kan jo godt lide at lave genbrug, så det her det er faktisk noget bånd, som har været brugt på noget gave på et eller andet tidspunkt. Det ruller jeg så op på nogle små papstykker og tager det frem, når jeg synes, jeg kan bruge det. Og det har jeg bestemt, at det er det, jeg skal bruge i dag. Det lægger vi også lige lidt til side. Jeg skal lægge det herover. Så skal jeg bruge noget hvidt karton til at lave mit basisalbum eller omslag. Det vil være helt hvidt. Og nu ved jeg godt, der er lidt streger på, men det er fordi, at noget af det, jeg lige har haft fremme, det har ridset lidt i papiret. Det vender vi så bare ned af. Ingen grund til at skrotte det, fordi der er lidt kiksere. Så under mit mønsterkarton, der vil jeg have noget grønt, så det har jeg også et par stykker af. Så skal man bruge noget chipboard eller noget kraftigt karton, og jeg har valgt den her gang ligesom sidst. Der bruger jeg simpelthen bagsiden af nogle af alle de pakker, mønsterpapir, man køber. Det her det er også nogen fra Panduro, det kunne lige så godt have været Tim Holst, eller hvad det er for nogle andre mærker, som har det her kraftige karton, enten for eller bag. Lige så godt genbruge det. Hvis det ikke helt har den tykkelse, I gerne vil have, så kan I jo altid tage flere lag og lime sammen og bruge det til noget fornuftigt. Der lægger jeg lige en væk, fordi vi skal bruge en. Jeg har nemlig forberedt mig lidt. Den rykker lige herover. Så skal vi bruge et stort stykke. Det her det er A2 hvidt karton til vores indbinding af vores album. Det ligger også lige væk. Så jeg tænkte mig at bruge det her mønsterpapir. Det er noget papir, eller ikke papir, karton, som er købt. Nu skal jeg lige tjekke, så jeg ikke siger noget forkert, hvor det den hænger. Jeg kravler lige ind over her og finder lige min seddel. Det er købt hos Lene 3D, tror jeg, der hun hedder. Det var ikke engang den rigtige, jeg fandt her. Men jeg mener, det er Lene 3D. Jeg plejer at have en seddel hængende op, men den kan jeg ikke lige finde. Dum, dum, dum. Hun er røget ned, tror jeg. Men Lenes 3D, eller Lene 3D. Hun har så nogle papirpakker. Sidste år købte jeg den her i blå nuancer, nu har hun den igen. Og det her, det er, at forsiden kan altså altid snyde, fordi den kan være lidt uskarp. Det ved jeg ikke, om I kan se, hvor at når man så kommer ind til selve papirerne, så er de fuldkommen skarpe. Og jeg har valgt, at da der ikke er to af alle i den her, jeg tror faktisk kun, at det er 12 forskellige, der var lige i den her pakke, så har jeg valgt, at det her bliver min forside, og måske også min ryg, og så bliver det her min bagside. Og det er derfor, jeg sætter en ramme på. Det skal jeg lige finde der. For at få det til at hænge lidt sammen, så denne her får grøn. Det samme gør ryggen, ligesom vi har gjort tidligere. Og denne her får en grøn. Så tænker jeg, at det godt kan gå. Men det lægger vi lige væk, fordi det er noget af det aller sidste, vi gør i dag. Så ned med det. Så starter vi simpelthen. Vi lægger hårdt ud. Vi skal have lavet vores album. Og ligesom sidste gang, så består det af en forside, bagside og et rygstykke. Og der går jeg lige over i mit lille lager. Sådan. Nu vælter mit papir ned på gulvet. Det er ikke sådan, at man ikke har så meget plads. Men hvor der er vilje, er der vej. Nå, forside, bagside. To stykker af 11 gange 8 i en fjerdedel. Jeg har lavet den ene, og så laver jeg en mere om lidt. Og her der ligner det jo bare chipboard. Det er det altså ikke. Det er genbrug af noget af det her kraftige karton fra en blok. Det her det er resten fra den samme blok. Det er vores midterstykke. Det er 3,5 gange 11. Men jeg skærer lige en 11 gange 1 fjerdedel. Og jeg pakker lige ud her. Så tager jeg simpelthen mit karton. Og når du har sådan noget karton, hvor det har været en bog, så er der jo et eller andet sted, hvor det har været limet, og det har været heroppe. Så da den her skal være 11, så sørger jeg selvfølgelig for, at jeg får skåret den del af.
Så jeg kravler lige herover og siger 11 har jeg her. Og nu gør det altså ikke noget, når man lige om lidt skal vende det her om. Så gør det altså ikke spor, hvis man ikke rammer 100%. Men jeg skærer lige den her. Og det sliver altså på knivene, det kan man lige så godt være forberedt på. Men nu er den jo ikke skåret over, fordi det her er for tykt. Så derfor vender jeg den jo bare om. Og finder min 11 igen. Sådan. Og så skærer jeg fra den anden side. Og så er den lige til at pille af. Og så kan man godt, det kan I måske også godt ane lidt, at den har en lille bitte sådan millimeter eller mindre end en millimeter skævhed i hvor jeg fik sat den ud her. Det gør jeg ikke spor. Det er der ingen der ser, fordi vi gemmer det jo inde bag vores basiskarton. Det vil sige, nu tjekker vi lige, det var ikke den vej, det var på den her led. Der har jeg de 11. Så skulle den være, kigger lige, 8¼. 8¼, og jeg kan godt tage den her frem, hvis der er nogen, der er lidt i tvivl med det med tommer. Når vi har de her, ved ikke hvor godt det er at se, men oppefra kan I se, der står tal her. Det er jo en tomme. Den lige midten, det er en halv tomme. Den i midten er et tal, og midterlinjen, det er en fjerdedel tomme. Og så går den ellers ned, og hvis man tager midten af det, så er man i en ottendedel. Og tager man midten af det, så er man en 16. del. Det er ikke alle skæremaskiner, der viser 16. delen. Men hvis I er i tvivl, så lav den her, hvor I siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aha, de her, det er altså 8. del. Og det er faktisk også det, jeg har skrevet her. Der er 1/8, 3/8, 5/8, 7/8. Og den her i midten er jo så også en 8. del. Men det er jo også en 4. del. 1, 2, 3, 4. Så tænker jeg, at det har jeg styr på, men den kan ligge lidt her. Men jeg skal nu bruge 8¼. Sådan. Så det er et 8-tal, og så er det den her midt imellem en halv og en hel. Så den rammer jeg lige så godt jeg kan her. På afstand der. Og der skal jeg også gøre det samme. Og jeg bruger ikke det her, fordi det er sådan en til at lave false eller skovlinjer. Det her, det er min kniv. Og jeg vender. Og siger 8¼. Sådan. Nu hvis man har tænkt sig at lave flere album, så har man den her rest, som har højden. Og da ryggen skulle være 3½. Så kan man faktisk tage den her og sige 3½. Og med det samme lige få skåret den. Med mindre man gerne vil have selvfølgelig at albumet er bredere. Men nu skærer jeg den lige, så har jeg den til, hvis jeg vælger at lave et album mere. Så 3½. Sådan. Så. Den ligger jeg væk, fordi jeg havde allerede en. Men det kan være rart at have klargjort noget til sit næste album. Så skal jeg ikke lige nu bruge mit scoreboard. Eller hvad hedder det? Skæremaskine. Så væk med den. Det vil sige, nu har vi to stykker, som er en 11 gange 8¼ tommer. Og vi har et stykke, som er 11, for det er den samme højde, og 3½ tommer den vej. Nu kan I jo lige sætte videoen på pause, hvis I ikke har nået at skære det samtidig med mig, fordi jeg har jo snydt lidt. Ej, vil jeg den være her. Nu fjerner jeg lige de her, for jeg tænker på, at nu har I styr på målene. Væk med dem. Sådan, og væk med den. Nu når jeg har brugt sådan noget genbrugspapir, og de her Panduro-blok, de har sådan en bagside klistret på, kan I se her.
Sådan. Der kan man lige reparere, hvis den sidder meget løs. Det her er kun lidt oppe i toppen. Det behøver ikke. Den ser fin ud. Nogle gange så er de meget på vej af. Og man kan vælge at hive dem helt af, eller man kan lade dem sidde. Jeg plejer som regel at lime dem på, fordi det er med til at forstærke albummet. Nu har mine stået i en hylde og blevet lidt bukket den anden vej. Så det retter jeg lige ud. Nu er jeg faktisk klar til at lave mit album. Nu skal jeg passe lidt på, fordi som udgangspunkt har jeg ikke tænkt mig at sværte det her album på min basisfarve. Og som I nok kan se her, så er der faktisk lidt hernede. Men det gør ikke noget, for det er på indersiden, så jeg tjekker lige min yderside stadigvæk af pæn. Jeg skal jo have mønsterpapir på noget af det, men kanterne vil være synlige. Det kan godt være, at jeg vælger at sværpe den til sidst. Men til at starte med, så tror jeg ikke, jeg gør det, for jeg godt tænke mig, at det er helt flot hvidt op til den grønne farve. Så det vi skal nu. Nu skal vi simpelthen til at bygge vores album. Og bone folder. Lineal. Det er nok den, der laver mærker, så rykker den lige lidt igen. Og noget lim. Sådan. Det vi skal nu, det er, at vi med en afstand hernede, som vi synes er rimelig, og det skal vi lige, det tjekker vi lige. Altså jeg plejer altså at have sådan cirka 1,5 inch, hvis det kan lade sig gøre. Og se, det kan det så nok ikke her, fordi så sætter man cirka denne her med en 2-3 mm mellemrum, og denne her. Jo, det passer nok meget godt. I kan ikke se ud her. Jeg har cirka den der afstand. Så det gør jeg. Vi starter lidt med. Jeg skal se om jeg kan få den helt op i billedet. Jeg har noget heroppe. Sådan. Starter simpelthen med at tage det her stykke karton. Og putte lim på. Hov. Der har jeg godt nok lidt gavmild. Det tager jeg altså lige sådan en post-it her. Og bruger lige som pensel. Man skal have lim på, men man skal ikke drukne den i lim. Og jeg bruger nogle gange en lidt mindre sværte. I kan godt opdage, at når I gør det her, så kommer det til at boble en lille smule. Men da vi nu gør rigtig meget for at glatte det ud, vi gør også rigtig meget dækning bagefter. Der er ikke så meget af det her, der er synligt, så vi skal nok få kamufleret det. Men man har også lov til at bruge forskellige rullemaskiner med tape. Jeg har så nogle ganske almindelige kontor, nogle hvor når man så laver den tape. Man kan også bruge, nu de er meget tynde, men det her det dobbeltklæbende tape. Min erfaring siger bare, at det ikke holder super godt, og man kan selvfølgelig købe det, der hedder power tape, tror jeg. Tror det er det, man kalder. Og det holder bedre. Men jeg synes bare ikke, at jeg får det ud af det, som jeg gerne vil. Så jeg bruger gammeldags lim, og nogle limtyper er lang tid om at tørre. Andre limtyper tørrer rimelig hurtigt. Og det synes jeg altså, at bogbinderlim gør, så den er jeg fuldt ud tilfreds med. Nu laver jeg en afstand, og nogen de vælger at tage 2 stykker karton og holde ned i midten. Jeg vælger som regel at bruge min lineal eller min bone folder til ligesom at få min afstand på. Og så kan jeg bruge sådan en lineal til at ligge og sikre mig, at de er på højde med hinanden. Og det gode er jo så, når man bruger våd lim, det er, at man har mulighed for at rykke det lidt. Nu glatter jeg lige ud her. Det er for at glatte limen ud. Jeg gør det også på den anden side, men vi skal lige have limet den sidste del på først. Så skal jeg nok glatte ud på den modsatte side, så vi prøver at forhindre flest mulige bobler. Samme afstand, så godt I nu kan. Man må gerne måle, man må også godt gøre det på øjenmål. Jeg bruger rigtig meget øjenmål. Hvis det hele skal være 100% lige, så bliver jeg for træt, tror jeg. Så skal jeg bruge for meget tid på det. I forhold til, at i bund og grund, så er det de færreste, der kan se, hvis den skulle afvige lidt.
Det er jo det, man hele tiden skal tænke på, at vi har en idé om, hvordan det skal se ud. Det har modtageren ikke. De ser kun slutresultatet, og de bedømmer slutresultatet. Nu kan jeg se, at mit papir bobler en lille smule, så jeg bruger lige lidt krudt på at tage min bonefolder og prøve at glatte så meget ud, jeg kan nu. Og det er simpelthen fordi, at limen er fugtig. Men det, jeg gør med bonefolderen her, det er, at jeg får det til at hæfte. Og jeg flytter på eventuelt overskydende lim, rykker jeg det til et sted, hvor der er ledig plads. Og grunden til, det bobler, det er jo fordi lim er fugtigt. Men det skal nok falde ned igen. Ingen bekymringer for det. Vi vender den tilbage. Og nu dasker jeg lige til kameraet, så de skal lige finde ro igen. Så skal man trimme den her, og nu starter jeg lige med at trimme her. Så jeg får nogenlunde samme afstand her, som jeg har her. Og det er ikke så vigtigt. Det er øjemål. Bare cirka. Vi gemmer det. Så ingen problemer i det. Den her rører ned i min restekarton. Kan man altid bruge. Så. Når jeg laver sådan nogle albumstyper, så starter jeg altid med min forside. Eller min top hedder det, eller min bund. Med at bukke op, og så slutter jeg af med siderne. Og det har jeg fundet ud af, det gør, at det er nemmere at få det fleksibelt, når det skal bukke denne her vej. Men vi skal helst ikke bukke for meget på det endnu, så længe limen er våd. Men det vi gør, det er, at vi tager vores saks. Og så er det lidt vigtigt her, hvis man ikke har prøvet at lave album før. Og ikke har set mit adventsalbum. Så det er lidt vigtigt, at når man klipper her, at man klipper en afstand. Kan I se, at jeg er væk fra hjørnet? Det er lidt vigtigt. Og det er simpelthen for at kan få dækket hjørnet. Så det jeg gør, jeg klipper lidt skråt. Og jeg klipper lidt skråt. Sådan. Det gør jeg i alle fire hjørner. Og jeg beklager, hvis jeg kommer lidt ud fra synsfelt indimellem. Så meget plads har jeg ikke. Og kameramæssigt er det også sådan et PC-kamera, jeg bruger. Så derfor så er mit billede også lidt mere begrænset, end hvis jeg havde brugt en telefon. Men klipper simpelthen skråt, skråt, skråt. Så ligger vi ned her igen. Og kan I? Ja, det kan I. Det var godt. I kan se fra hjørne til hjørne. Det jeg så gør nu, det er, at jeg sådan lige med hænderne først manipulerer lidt med kartonen. Fordi nu skal vi have den opad. Så kan jeg tage min bonefolder. Og jeg kan svinge den lidt mere. Det er simpelthen for at gøre fiberne lidt fleksibel, så jeg ikke får mit karton til at flække. Jeg kunne også tage min lineal og trække den sådan lidt. Her skal jeg bare passe på, at jeg ikke får, jeg tror lige, at jeg tager bonefolderen igen, for jeg er selvfølgelig lidt bekymret for, at jeg får lavet grå striber fra min lineal. Man kan også hive i papiret, hive godt til, og så køre med bonefolderen sådan skråt, så I får en dejlig skarp kant hernede. Så det gør vi lige hele vejen hen. Så er den nu klargjort til, at vi kan limpe den fast. Så selvom vi lige har presset den ned, så hiver vi den tilbage. Jeg kan godt lide at lægge en lille plat lim her hele vejen i bunden. Det er igen smagssag, hvordan man synes. Og helt hen til hjørnet her. Ikke for meget i hjørnet, men gerne helt hen i hjørnet på begge sider. Det var lidt for meget. Sådan. Og så er det vigtigst, det er sådan lidt i yderkanten her. Og lidt for at holde undervejs. Og lad være med at overdrive med jeres lim. I fortryder det, hvis I putter alt for meget på. Det, der er vigtigt her, det er, at man hurtigst muligt får det til at hæfte. Brug gerne en bonefolder til at få det trykket godt ned. Jeg kalder det lidt, at man svejser det fast. Så herover. Der bruger man en bonefolder eller noget andet til at trykke, ligesom det overskydende af, vi havde her.
så I får en helt flot skarp kant. Sådan. Man kan også bruge neglen, man kan også bruge sin lineal. Det er ligesom hvilket værktøj man er til. Det jeg også lige gør, jeg laver en lille markering i mit karton i forhold til her. Fordi jeg skulle gerne have, at det her det ender med at komme ned i hullerne. Men ikke for meget, fordi hvis det ikke helt er tørt, så skal jeg ikke manipulere for meget med albummet. Det var den ene side. Og hvis I ser her, så kan I se, at jeg har... Se, man kan få lyset til at virke. Kan I ane mit hjørne? Der. At jeg har sådan en lille overlap. Hvis jeg kan balancere hånden. Der. Og det er simpelthen for, når jeg tager denne her bukker op, så får jeg lukket hjørnet rigtig pænt. Så gør vi det samme på denne her side. Hvordan man gør det er helt op til jer. Når man har prøvet det et par gange, så får man sin egen lille teknik. Og pres det godt på. Sørg for at få en dejlig skarp kant, uden at kartonet knækker. Sådan. Og jeg putter lidt lim hele vejen hen langs kartonbunden her. Ikke for meget. Må gerne spare lidt på det. På ydersiden. Og en hurtig sådan tingeling her. Og det kan være svært at se, men nu prøver jeg lige at løfte det igen. Fordi det er vidt i vidt. Det kan være, det bliver nemmere på den grunde. Men kan I se her, hvordan limen den sidder? Det er ikke vildt meget, men den er der. Og da jeg putter noget udenpå, så vil der være ekstra, der holder på det her. Jeg skal ikke være bekymret for, at det ikke holder. Hvis I bruger flydende lim i hvert fald. Sådan. Så tager vi hjørnet og laver det skarpt. Og det jeg gør her, det er simpelthen, hvis der kommer lidt lim på min bonefolder, så får jeg simpelthen bare kørt det af i min hånd. Sådan. Og ligesom før, så laver jeg en forsigtig markering her. Ikke for hårdt. Vi skal ikke have knækket fiberne. Så vi laver hul i kartonet. Sådan. Tipper det en lille smule, men ikke noget voldsomt. Så vender jeg den igen. Så tjekker jeg lige min side her. Giver den måske lige en anelse mere. Også herude. Sikrer mig, at den hæfter godt herop. Sådan. Så kan jeg godt lige så stille, kan jeg se på min lim. Jeg kan godt lige så stille køre den lidt, men den slipper lidt herover, kan jeg se. Så det var for tidligt. Jeg trykker den lige ned igen. Og siger, det venter vi bare med. Hov. Sådan. Og så kravler jeg lige på gulvet. Og henter min bonefolder. Så. Nu er vi kommet til endestykket. Først, så gør vi lige det samme. Vi giver den lige en lille tryk her. Ikke for meget. Bare en lille anelse. Så retter vi nu igen. Nu har vi de her hjørner, som er jo længere ude end kartonet. Det bliver vi nødt til at korrigere. Så man tager simpelthen noget og presser kartonet ind, så det slutter lige præcis ned i hjørnet. Og trykker ned her. Og det samme gør vi op i den anden side. Så det slutter lige præcis der. Og trykker ned. Sådan. Så laver vi igen den her. Hvis man nu skulle have klippet for meget af, så vil man opleve, når man folder her, at så gaber den måske en lille smule hernede. Det gør ikke noget, fordi det kan I altid redde med det karton, I putter på indersiden. Men man lærer sådan hen ad vejen, hvor meget man skal klippe af. Jeg sørger lige for, at jeg får min dejlige skarpe
kanter her, specielt hernede i hjørnerne. Hvis I nu kigger her, så får jeg et pænt flot skarp hjørne. Jeg åbner den igen. Nu har jeg jo den her ekstra fold, så jeg giver lige en lille bitte smule lim indenunder den. Hvis jeg kan med den her, den giver så lidt meget af de her flasker. Jeg vil have, at jeg tager nogle andre snart. Jeg gør det samme som før. Jeg giver den noget lim herinde. Og selvfølgelig også helt ud til hjørnet, men ikke for meget. Hvis vi siger en 1-2-3 mm fra hjørnet, tror jeg, I skal lade være. For vi skal ikke have for meget lim ud, og slet ikke, hvis man sværter. Fordi når man så sværter, så er det altså tendens til, at du ikke kan sværte oven på limen, afhængig af, hvad du bruger for noget. Jeg putter lige lidt lim her. Og her. Og så laver jeg lige sådan her. Og det gør jeg for at lige sikre mig, at jeg ikke har for meget lim herude. Nå, tør det lige i hånden. Så bukker jeg. Og trækker indad. Og indad altid lige, når I gør det. Lige sørg for, at I har en finger her på midten, så I ikke får den til at trække skævt. Det vil være så ærgerligt. Men igen har I brugt, våd lim. Så har I en chance for at lige hurtigt hive det af og rette det til, hvis det skulle være blevet skævt. Sådan. Flot og perfekt. Når jeg selv skal sige det. Den anden side. Starter med at lige give den et lille tryk op. Så vi er helt sikre på, hvor vi har hjørnet. Bukker ned og laver den her ligesom før. Sørg for, at vi får de der overskydende trykket godt ind, så vi får et skarpt hjørne. Og lige sådan i den anden ende. Og se den her gang. Der blev den sådan drejet lidt her. Min fold. Jeg ved ikke, om I kan se. Det er svært med det lys her der. Se, den drejer sådan lidt. Det gør ikke noget. Det gør intet. Det er måske næsten bedre, når jeg limer den. Starter igen med lidt lim her ned i kanten. Og et par millimeter, 2-3 stykker fra hjørnet. Her på folden, og gerne lidt inde i folden. Og lige en lille smule på. Men det er lidt svært med den her, så jeg tør lige efter bagefter. Sådan. Sikre mig lige, at jeg ikke har for meget lim herude. Sådan. Lige af med det, så vi ikke sætter mærker. Eller håber vi ikke sætter mærker. Ellers så må vi redde det med noget sværte. Så er det på med den her. Tag fat i midten. Hjælp den på plads her i midten først. Og så kører I ellers. Og husk at køre lidt opad, eller indad, så I får de der rigtig flotte, skarpe kanter. Lad være med at køre for meget, bare ned. Kør sådan her opad. Nu skal jeg lige passe på, fordi nu er min fold lige på vej ud. Så den retter vi lige der. Sådan. Og jeg laver lige en skarp der. Og den her skal lige have lidt mere her, kan jeg se. Så skynder vi os at vende den om. Og lige lave en skarp her. Og her. Så. Nu skal vi lige sikre os, at vi har styr på den her. Så vi finder det sted, hvor at der ligesom er luft. Hvis man kigger, kan I se det? At der bliver den der lyse stribe af mit lys, der skinner igennem. Så den skal I simpelthen finde. Nu sætter jeg lige nogle markeringer her, imens jeg har lys på. Der. Og så skal I lige så forsigtigt, nu er det ikke noget mere tryk hårdt. Prøv at finde den. Og løb ned ad den. Det er simpelthen for at
give papiret en bedre mulighed for at bøje, uden at fiberne knækker. Og vi gør det samme på den anden. Sådan. Når det er tørt nok, så kan man bukke lidt op og lidt ned. Og grunden til, at man kan se, om det er tørt nok, det er, hvis det begynder at boble for meget, så slipper det, og det er ikke så godt. Nu manipulerer jeg lige med den, fordi vi skal jo have noget mere papir her på indersiden. Og det er nogle gange nemmere, at man har givet det første sådan hjælpetryk her. Nu skal vi så have noget baggrundspapir på her. Og der må I jo lige finde ud af, hvor stor afstand I gerne vil have heroppe. Jeg vil som regel gerne have 1-3 mm. Man kunne godt vælge at måle, men jeg kan også godt finde på at bare gøre sådan her. Nu tager jeg lige den her og siger, det er cirka der. Og så tager jeg simpelthen, hvis I kan se det, og markerer herover der. Så nu har jeg markeret af og sagt, det her det er min længde. Der har jeg sådan en lille hak. Så tager jeg min skærmskin. Jeg ved jo, at højden var 11. Så hvis man gerne vil måle, så kan man også gøre det ud fra det at sige 11 minus. Det kan være 2/8 for eksempel. Skal vi prøve at se, hvad min lander på? Min den lander på 11 minus 2, 16. Så det vil sige, at den er på 11, 7. Det var lige uden for billedet. 11, 7/8. Der skal jeg lige. Og så tjekker vi lige, om det er den rigtige højde. Det er det. Så tager jeg 2 stykker mere og laver den samme højde. For så er vi helt sikre på, at de bliver lige høje. Og det hed ikke 11 7/8, det hed 10 7/8, hvis man gerne vil have målet. Eller så måler man bare selv og vælger selv, hvor man vil have det. Sådan. Så har vi 3 stykker, der er lige høje. Den ene skal vi bruge som vores midterstykke. Jeg lukker lige den her lidt sammen, så kan vi bedre kigge. Midterstykket her, det var det, der var 3,5 tomme. Så vi skal på lidt på begge sider. Så jeg vil sige 5,5 tomme, altså en tomme på hver side. Så jeg tager det ene stykke og siger 5,5 tomme. Og skær. Det er altså det stykke, der skal ligge. Kan I se det? At det går på begge sider. Så skal vi have det, som skal ligge, eller dem, som skal ligge her. Og lyt, jeg kunne godt tænke mig, at den er 8. Så de næste 2. Dem skærer jeg så i bredden 8. Jeg skal lige have foldet ud her. Og vi har 8 der. Og en mere på 8. Så fjerner vi den lidt. Nu starter vi med den her inde i midten. Nu er det jo sådan lidt forskelligt, hvordan man godt kunne tænke sig det er. Jeg kan godt lide, at der er en lille smule lim nede i mine riller. Det er ikke sikkert, at jeg kommer ned og fanger det. Men der er ikke noget forkert i at lige give den lidt lim i rillerne. Og jeg gør det lige lidt op på kanten her.
Så jeg har cirka gjort det hertil. Og hertil. Ikke helt op. Så tager jeg denne her. Der er det vigtigt, at jeg får lavet en limkant i toppen og i bunden. Og et eller andet i siden. Sådan. Og så på den her. Så tager jeg den her. Og så kan man jo se sin foldehak herop. Og så skal man bare placere den nogenlunde lige meget på hver side. Og så lige så muligt. Så tager man sin bonefolder. Glatter godt ud. Og nu tog jeg en lille, der er ikke noget forskel på dem. Finder man hakne her, og lige sådan igen. Lige så forsigtigt. Og nu vil den nok slippe lidt herude, det gør ikke noget. Lige så forsigtigt. Og igen modsat side, den er der. Lige så forsigtigt. I skal nok få den til at hæfte igen. Sådan. Så kører vi lige her ind i midten. Og laver lige en lige så forsigtig igen. Så kan jeg godt lide at tippe den en lille smule. Sådan. Og så kører jeg på her. Modsat side. Tipper en lille smule. Se om jeg kan det. Kitehåndet her. Sådan. Og den skal lige have lidt her. Den må ikke slippe. Og lige lidt ekstra lim, vi lige skal have væk der. Så det også. Så. Så bruger jeg lige lidt. Og man kan jo bruge den her. Og igen det her med, pas på, at den ikke slipper. Hvis det ikke er tørt nok, så slipper den. Så må I hellere vente lidt. Man skal nok få den til at bukke. Men jo før man begynder at lege med den, hvis det altså ikke er for tidligt, jo bedre er det. Nu kan I se, at mit papir her, det slipper. Og pyt med det, fordi jeg putter jo et stykke karton mere på. Så det får vi simpelthen limet fast. Men jeg prøver jo selvfølgelig at få limen til at makke ret. Sådan. Så siger jeg lige skål i skuret, tror jeg. Sådan. Så har vi vores to fine stykker her. Og jeg laver altid. Skal jeg spørge, hvad jeg siger. Jeg prøver altid at huske at lave et kontroltjek, inden jeg limer på. Men jeg tror også, at lige at tage den anden. Det er nøjagtigt det samme lim. Det er bare en tyndere spids, jeg har på. Og se, det var den her, hvor der var grå streger, så den skal jeg sikre mig at få ned. Den her giver meget, meget mindre lim. Men den fungerer mindst lige så godt. Fordi det er ikke særlig meget, man behøver at have på. Og det her, det er ikke meget, jeg putter på. Det er simpelthen, fordi den sprang for mange huller over her. Så får jeg den her placeret. Og der er det jo lidt vigtigt at få afstanden her ud til siden. Og få den til at flugte med det andet stykke papir, vi satte på. Inden man begynder at få den til at klister, der kan jo godt være en anelse skævhed. Og så laver vi den her burnish. Får den til at hæfte rigtig godt. Og nu må I jo gerne, hvis I vil sværte og så videre, så gør I jo det. Det er dit design, det er dig, der bestemmer. Jeg vender lige den her. Så er det mere centralt for mig. Og tager lige den her. Og gør nøjagtigt det samme.
jo finere strimmel, eller hvad man skal sige, linje man ligger, jo tættere på kanten kan man komme. Jo mere lim man får ud af gangen, jo længere væk skal man være fra kanten, for at sikre sig, at man ikke får skubbet en hel masse ud, når man glatter den på. Men det er igen noget med, at man skal øve sig, og man skal ligesom lære sine materialer at kende, og finde ud af, hvordan de reagerer. Nogle gange så smutter det. Og sådan er det bare. Vi lærer vores fejl. Jeg sørger for at få den her trykket rigtig godt på. Sådan. Jeg går da den til at sidde her. Det ved den ikke rigtigt, så bliver jeg nødt til at lave en lille reparation. Vi løfter lidt. Det er det gode med vort lim. Og sådan der. Og så trykker vi godt på. Så. Så kører vi lige. Oh. Og igen giver den en god trykke og laver lige igen vores markering her. Giver den lige et lille buk. Ikke for meget, lige man måske ikke helt tør. Sådan. Det er så indersiden og ydersiden. Vender den om og laver igen den her. Tog den store, den lille er lidt bedre at få ned i her. Sådan. Og hvis vi putter lim ned i, så er der nu større chance for, at limen den får kontakt på den anden side, når vi gør det her igen. Så. Nu kommer så det der punkt, hvor man skal huske, man skal have snor på. Og så drikker vi lige igen. Så. Nu bestemmer I jo selv, hvor meget I vil have at binde med, og da det her det er noget restesnor, jeg har, så vælger jeg at sige, at jeg sætter det bare på, og så klipper jeg det tilbage efter i længden. Så derfor synes jeg ikke, jeg vil give jer noget mål som sådan, fordi det er igen, hvordan man synes, det skal være. Min snor er så faktisk så lang, så jeg kunne godt gøre ligesom sidst, og så bare snyde og holde dem sammen her, inden under. Det kunne man godt. Det man skal være opmærksom på, det er, at når man gør det her, så skal man altså først lige midterstykket på, lad det tørre lidt, så skal man bukke her, inden man putter den her på, fordi ellers lige pludselig så har du fået lavet det for stramt, og så er det ikke sikkert, det er fleksibelt nok til, at albummet kan lukke. Men det kunne man godt gøre. Jeg tror bare, vi bliver her, for så er vi på den sikre side. Nu kunne I jo så godt sætte jer ned og måle og sige præcis, hvor har jeg midten. Der er altså sådan lidt mere på gefühl, det gør vi bare. Nu tager jeg sådan en rullelim, eller man kan bruge noget dobbeltklæbende tape, det kunne jeg gøre på den anden side. Det er kun for lige at få det placeret, hvor jeg vil have det, og det tænker jeg ved der. Så jeg lige lavet en markering, og så tager jeg simpelthen den her, og kører, og siger der. Nu har jeg en lille bitte smule lim på, det ved jeg ikke, om I kan se. Men så sætter jeg mit bånd. Så har jeg lidt styr på båndet. Det her, det gjorde vi på den ene side. Og I gør bare det samme på den anden side. I kan også bruge flydende lim, så går der altså bare lidt, inden det tørrer. Nu finder jeg lige, jeg skal lige finde en. Jeg har ikke så mange af de... Jo, jeg har noget her. Det er faktisk lige så bredt som båndet. Så der tager jeg lige et stykke. Og hiver et stykke af. Og så beslutter jeg sådan cirka, hvor jeg vil have det i forhold til den anden. Bum, bum, bum. Det tror jeg bliver der. Sørg lige for at køre den godt på. Den kan I heller ikke se. Så kan man ved at lige klikke med en negl, så kan man faktisk få piret til at løfte. I de fleste tilfælde. Nogle gange driller det altså. Sådan. Nu kan I lidt bedre se det, tænker jeg. I kan i hvert fald lige ane det. Se, den var der. Og så sætter jeg mit bånd på. Og indtil jeg putter karton på, så kan jeg jo ligesom
justere, hvis det ikke er helt, som jeg gerne vil have det. Og det tænker jeg, det er der. Sådan. Væk med det. Så har jeg besluttet, at til mit mønsterkarton vil jeg gerne have en grøn ramme. Så nu skal jeg lige beslutte, hvor lang den skal den her ramme være. Og jeg tænker et par millimeter igen. Så vi starter med at lave den 8. 8 gange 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 10 en 10 3 fjerdedel. Det starter vi lige med. Vi kan starte med 10 3 fjerdedel, det er højden. For det skal de alle sammen jo være. Så den beslutter vi lige først. 10 1 2 3 fjerdedel, den er helt derude. Der. Det er den streg. Og vi skærer. Og inden jeg gør noget som helst andet, så tjekker jeg lige. Sådan. Det er fint. 10 3 fjerdedele, det laver jeg så alle tre stykker med det samme. Så skal jeg ikke huske på, hvad var højden nu. Sådan. Og 10. Jo, der var sørme. 4 stykker, det skal vi ikke. 3 stykker. Bumse, bumse. Så. 3 stykker. Så sagde jeg, at den skulle være 8. Så det laver vi lige den første på her. I kan altid tage lidt mere, hvis det ikke var det mål alligevel. Så rykker vi lige skærebrættet lidt her, så jeg kan få lov til at måle. Det er fint. Så tager jeg igen og siger, denne her, den skal også være 8. Så skal vi have midterstykket. Der kan vi godt lukke ind, for det skal ikke være så bredt. Jeg tænker, at det skal være 3¼. Jo, jeg skulle lige tjekke. 3¼. Sådan. Og nu tror jeg faktisk, at jeg vil scratche, som jeg har gjort tidligere. Og det tror jeg ved, fordi jeg kan se, at min kniv, den er blevet lidt slidt. Så den, okay, nej, det kan I nok ikke se, men den laver sådan lidt ujævn kant. Så det tror jeg, jeg vil benytte lidt ved virkelig at sige, at den skal være ujævn. Så det kan godt være, at jeg skal ud i og sværte det også. Det må jeg lige finde ud af. Men jeg skal lige finde min scratcher. Den er her. Det er sådan en lille en. Nu tror jeg lige, at jeg rykker mit album, fordi det her, det griser altså. Lige lidt ud til siden der. Og så skal vi scratche. Og det er simpelthen bare lave siden rigtig ro. Eller kanten hedder det. Og udnytte, når det alligevel var sådan, så giver vi det bare lidt ekstra. Det gør det bare lidt mere rustikt. Og det her bliver altså rigtig flot, hvis man sværter det bagefter. Men det tror jeg altså ikke, jeg gør. Fordi jeg kunne godt tænke mig kun at sværte på mit mønsterkarton. Men vi kan lave det her lidt mere sådan rustikt, og det kan vi gøre med den næste også, ved at vi sådan nogle steder giver den lige lidt mere. Og vi måske også godt gøre sådan her. Jeg ved ikke, om I så, hvad jeg gjorde, men det ser I lige om lidt. For jeg rev lidt i kartonen, kan I se det?
tager simpelthen noget væk her. Sådan. Og så scratcher vi ned i det hul der. Så bliver det sådan en ikke så lige kant. Men det gør ikke noget. Det gør jeg sådan lidt forskellige steder. Så. Se, nu tager vi lige. Så. Sådan får man fnulleret væk. Skal I se. Kan I se den her? Den buer lidt her og lidt der. Og hernede er den også lidt ujævn. Og den går lidt mere ind her på midten. Og fantastisk. Det prøver vi så at gøre på de næste to også. Så. Udlægger vi papiret, gør vi. Men det er med vilje. Så må man godt. Ligesom i Spangsberg-reklamen. Du må godt. Bare det med vilje. Laver du en fejl, så kan du altid kalde det med vilje bagefter. Er lidt voldsom ved det. Men det gør ikke i spor. Hvis I ikke allerede har set, hvordan man laver adventsalbummet, så vil jeg anbefale, at I gør det. Den er, jeg synes, den er lidt nemmere at lave, og måske også lidt mere anvendelig. Fordi der kan være mere i æskerne, end der kan her. Altså, den her er jo mere til nogle små stykker quality chokolade, eller søde små sedler til kæresten, eller børnene, eller en seddel, der fortæller, hvor den rigtige gave måske er gemt. Men det afgør I jo helt selv. Det her, det er det, jeg har set først for en del år siden. Jeg tror lige, da jeg startede med at scrabbe, eller lave kort, som jeg mest laver, og så sådan nogle albums og æsker. Der så jeg faktisk det her kalenderalbum. Jeg har så ikke nogen steder sådan kunne læse mig til, hvad målene var, så dem har jeg opfundet selv. Men det er ikke mig, der har udviklet det her album. Jeg har ikke set nogen lave adventsalbum. Så det kan vi godt sige, at det er mig, der har fundet på det. Hvis der er nogen, der har behov for det, så vil jeg da gerne tage ære for det. Men det er ikke nødvendigt. Det er ikke derfor, jeg gør det. Jeg gør det, fordi jeg synes, det er sjovt, og fordi jeg godt kan lide at lave undervisning. Godt lide at lære fra mig. Så har jeg snart været hele vejen rundt. Nej. Så vi støvsuger lige her på mig og det hele. Væk med det. Så tager vi lige albummet tilbage igen.
Så. Så skal jeg have mit rygstykke på. Det er fornemt. Og jeg skal lige finde den lim, der ikke var så stor. Det var denne her. Den kan jeg bedre styre. Sådan. Det bliver godt det her. Jeg tager lige min konefolder og hjælper den lidt på vej limen. Får den spredt godt ud, så vi undgår bobler. Og vi sikrer, at den hæfter rigtig godt. Jeg gør det selvfølgelig lidt væk fra mine scratchede kanter, fordi dem vil jeg jo ikke trykke helt flade. De må godt være der, og ellers så kan man lige sådan rive dem lidt op, hvis man fik mast dem. Så tager jeg min forside. Det her det er jo forsiden. Og der havde jeg den ene var lidt mere vild end den anden. Det var den her. Skal jeg bare lige have den side, jeg bedst kan lide. Der, men så synes jeg, den mangler noget her. Så kører vi lige lidt igen. Også der. Det var måske mere bagsiden, der havde fået det mest scratchet. Det vil jeg ikke. Så vi laver lige en hurtig. Sådan. Og lige på den. Og når jeg nu sætter den her på, så får jeg jo båndet til at hænge rigtig godt fast. Og det gør jeg også ved at lige sikre mig, at der kommer lim på her. Og der kommer lim på siderne. Og ikke helt ud. Endelig ikke helt ud til kanten. Husk det. Fordi vi skal jo have den her, hvad kalder man det, luft rundt om. Så. Og jeg skubber den lige på plads. Og så sætter jeg den godt på. Sådan. Så vender jeg den lige om. Og det er så min bagside. Så nu skal jeg jo lige huske, hvis jeg gerne vil have, at de sådan lidt vilde scratchede sider skal vende på en bestemt måde, så skal jeg lige forholde mig til det. Og sikre mig, at det her er toppen, og det er bunden. Jeg tror, nu går det at være den der ind. Sådan. Det blev det. Så er det godt med lim. Kommer ikke så meget ud af den her, så den får lige lidt ekstra her. Og her ved siden af mit bånd. Og lidt oven på mit bånd. Men ikke helt ud til kanten, for papiret kommer ikke helt ud til kanten. Jeg skal lige have lidt ekstra der. Hæfter ikke så godt. Og nu tørrede min lim ud her. Jeg fik lige puttet lidt for lidt på, kan jeg se. Sådan. Og på med den. Inden det tør for meget.
Sådan. Den skal lige hives lidt. Der. Og lidt her. Den er fin. Og på med den. Så. Det går jo strygende. Det håber jeg også, det gør hos jer. Og I stopper selvfølgelig bare videoen. Hvis det går for stærkt. Sådan. Og jeg vender den. Sådan. Min bagside og min forside. Og nu har den ligget og tørret lidt. Så nu kan jeg godt arbejde lidt med de her. Sådan. Og nu har jeg min bånd til at binde med her. Så. Så er det tid til mønsterpapir. Og der var jo skæremaskinen. Og denne her pakke. Det var det, jeg skulle bruge. I hvert fald til forside og bagside. Så må vi se, om jeg bruger det, når jeg skal dekorere mine æsker. Forside og eventuelt ryg, og jeg tænker, det skal være bagside. Jeg synes ikke rigtigt, at jeg har noget andet, der sådan passer, fordi så kommer vi over i rigtig meget mønster eller rigtig meget andet farve, og det synes jeg måske ikke. Nej. Ellers så skal jeg i hvert fald bruge den her. Og så skal jeg over i denne her. Hvor var det, jeg havde den? Og det tror jeg måske bliver lidt for meget arbejde til, at jeg gider at gøre det. Se, der var den her. Den har jo blomsterkanten, så man kunne jo... Jeg kunne jo vælge en eller anden som baggrundskarton. Og så sidde og klippe de her ud. Og så lave rammen. Men det tror jeg altså ikke, jeg gider. Jeg tror, jeg holder fast på min tidligere beslutning. Kom så. Jeg vil lige kravle uden for billedet her, hvor jeg prøver at få det i pakken igen. Sådan. Der. Nu skal jeg jo have noget højde, og jeg skal have noget bredde, og jeg godt kunne tænke mig, at de her julemænd, nej, snemænd, kommer til at være på min forside, så skal jeg jo ligesom lige have et mål, og umiddelbart så tænker jeg, at målet, det kommer til at være 7, en fjerdedel, jeg kunne godt tage lidt mere, men så synes jeg måske, det bliver lidt svært i forhold til, at jeg også har lavet noget, der er lidt skævt. Eller skal jeg gøre det 7 3/8 i stedet for? Siger 7,5. 7,5. Det kunne jeg faktisk godt. Jeg tror, vi starter med at lave 7,5, så vi er helt derhenne. Så skærer vi lidt arm af kalorius. Så jeg synes måske, vi skal under 7,5, hvis vi ikke skal have kalorius med der. Så hvis vi lige kører i kanten af ham, så hedder det 7¼. Det gør jeg. Sådan. 7. En fjerdedel, der, og der, og lige, og skær. Sådan. Ja, det kunne godt være, at det blev lidt overkill, men det er der så ikke noget at gøre ved. Så tager jeg lige lidt af bunden.
Og det gør jeg, fordi jeg også godt vil have noget med i toppen. Så vi trimmer lige så stille her i bunden. Sådan. Den skal cirka derind. Og se, så kommer jeg til, men det går nok. Det kommer til at gå. Sådan bliver det. Vi er her. Jeg ved ikke, hvad målet er, men vi er lige her. Så det finder vi lige om lidt. Det hedder 10. Fordi det skal vi bruge lige om lidt. Så højden er 10. Så vi laver en højde på denne her, der er 10. Og da jeg gerne vil have ham her med, så bliver jeg nødt til at skære bunden. Så han skal være 10. Der. Så finder jeg ud af bredden om lidt. Men denne her. Oh. Der skal vi også have en højde, der hedder 10. Og en bredde, der hedder 7. En fjerdedel. Og I måler selvfølgelig bare. Jeg husker lige nu. Og 10. Sådan. Og så skal vi håbe, vi skulle lige have den bredde. Den hedder 2,5. Men det kan godt være, at den bliver for stor i forhold til det andet. Så nu skal jeg også lege lidt, fordi hvis jeg får 2,5, så kommer jeg til at skære ham der af her. Hvis jeg så vender den anden vej og siger 2,5 der, så kommer jeg til at skære ham midt over. Så hvis jeg vil have ham centreret, så bliver jeg nødt til at vide, at min 2,5 den er cirka der. Og jeg vil gerne have ham der med. Så kommer jeg til at skære alle blomsterne af, sådan cirka. Det gør vi. Han mister hånden. Lige nu måler jeg ikke. Så trimmer jeg bare papiret, og så vender jeg. Og nu måler jeg 2,5. Og skær. Sådan. Ja. Og den der. Og væk med denne. Mine papirstykker. Og folder lige bogen ud, tror jeg. Sådan. Sådan. Og sådan. Ja, så er det, nu skal jeg lige lege lidt her, fordi hvis jeg gerne vil have det her afspejler lidt, så skal jeg jo rive lidt af her og der alle vegne. Men det venter jeg lige lidt med, fordi jeg tror lige, jeg tager og laver en hurtig scratch. Ikke lige så voldsom som før, bare en hurtig en for lige at få lidt forhøjning på og have lidt, der kan gribe min farve. Fordi dem her, dem sværter jeg. Og jeg gør det lige uden for billedet, for ikke at grise for meget her. I skal nok få lov at se den lige om 2 sekunder. Bare så I ikke tror, at jeg har forladt scenen. Det har jeg ikke. Jeg kan lige komme ind og vise lidt her, at jeg er her. En hurtig gang. Hele vejen rundt. Så. Nu er den her fået en hurtig gang.
Og jeg kunne så godt tænke mig, at den har lidt ekstra heroppe ved det her hul. Så der gør jeg lige, jeg river den lige lidt. Markerer lige, hvor jeg vil have det her. Og så tager jeg simpelthen mine fingre og siger lidt af. Og så prøver jeg lige igen. Og så vil jeg gerne scratche lidt ekstra her. Og her. Så jeg har lige lavet nogle små mærker for mig selv. Og så kører jeg lige lidt voldsommere lige de to steder hernede i bunden. Sådan. Og herop, der kører jeg selvfølgelig lige ned i hullet en gang. Og jeg gør det altså lige udenfor her. Beklager meget, at I ikke kan kigge med. Men jeg er her lige om 2 sekunder. Sådan. Ja. Yeah. Og denne her, den tror jeg bare skal have en almindelig scratch rundt i kanten. Og man kunne sagtens lave de her scratch kanter med en lineal eller en saks, man kører på samme måde rundt i kanten. Behøver ikke alt det her gadgets, alle de her fancy ting og sager. Men når man har gjort det her i en vis tid, så bliver man altså grebet af det, og så er der ting, man ikke kan leve uden. Og der er også andre ting, man finder ud af, det kan man sagtens leve uden. Sådan. Og den sidste. Skal jeg lige se, har den sådan nogle lidt voldsomme kanter? Nej, det tror jeg egentlig ikke. Så jeg tager også lige en tur herud. Og så kommer jeg tilbage til jer lige om 2 sekunder. Vi kan selvfølgelig gøre sådan her. Skal I se, vi finder noget her. Og lægger lige her. Det er mit bagepapir, som jeg bruger, når jeg arbejder med farve. Så kan I få lov til at være med, så det er nemmere lige at fjerne snavset bagefter. Så. Så, og så tager vi den her og siger væk, væk. Og så skal jeg lige have lidt af fnuller af mig selv, så vi ikke bliver ved med at få det ind her i billedet. Specielt når jeg skal til at lege med stikkels, så er det ikke så godt. Sådan her. Nu har jeg så det her, og nu skal jeg så sværte, og jeg er faktisk lidt i tvivl om, hvilken farve jeg skal bruge. Jeg har en, der hedder Lovelet, og en, der hedder Ladybug. Og den ene er lidt mørk, og nu kan jeg jo ikke huske, hvad det var. Så jeg tager lige min prøveklud her. Lovelet, den tror jeg er mørk. Og den her, den er lidt lysere. Ja. Så jeg tager den, der hedder Ladybug. Den prøver jeg lige først. Og jeg tager på det her midterstykke. Og man kan jo bruge de her, som det er. Man kunne også, her har jeg taget en make-up-svamp, og tager sværte på, og så på den måde får det på her. Det kan man også sagtens gøre. Her der får du lidt mindre farve på. Det kommer lidt bredere ind på papiret, men du får lidt mindre farve på i forhold til, at det er en meget, meget farveholdig inker, jeg har. Eller blæk, jeg har. Og selvfølgelig, hvis jeg kommer til at gå for meget ind med den her svamp, så får jeg for meget farve på. Men det er ligesom smag og behag. Hvad man synes.
jeg putter godt med farve på her. Og tager lige op i toppen. Tager lidt af det overskydende af, der var deroppe. Sådan. Sådan. Det ser fint nok ud. Jeg tager lige på dem alle sammen, fordi ellers så er det så er jeg lidt for hurtig. Og så glemmer jeg det. Og så synes jeg, det er så ærgerligt bagefter. Og selvom det kun er mig, der måske opdager, at jeg har glemt det, så er det stadigvæk ærgerligt. Sådan. Det giver sådan lidt mere kontrast. Og samler det nogle gange lidt. Og man kan selvfølgelig have valgt at have inket eller sværtet på alle kartonstykkerne, og man kunne også have gjort det på selve basisbogen, ligesom jeg gør i den video, der hedder Advent. Se, nu skal jeg passe på, fordi den fnukker faktisk papiret, og de der små fnuk, de falder ned på mit album. Og når jeg så vifter dem af, så laver jeg faktisk røde streger. Så det skal jeg lige være lidt opmærksom på, det gider vi ikke have. Hvis det er inde på midten, så er det okay. Der har det ingen betydning. Så. Den er fin. Gør det lige hurtigt igen her. Sådan. Den sidste. Så skulle den gerne også ligesom hænge lidt bedre sammen. Selvom at det er et andet mønster. Ja, undskyld, jeg hopper lidt ud for billedet for at undgå at grise for meget herinde. Det skulle gerne få det til at hænge lidt mere sammen, at jeg nu har sværtet på den her. Også selvom det er et andet mønsterkarton, men jeg kunne eventuelt bruge det her. Den rest, jeg har tilbage, kunne jeg jo bruge ind i midten i mit album. Det skal jeg lige overveje, om det er det, jeg synes, jeg vil. Nu starter vi i hvert fald lige med at lave det her. Forside, bagside. Og så inden er jeg helt færdig, så tænker jeg, at jeg kan putte lidt stikkels på. I hvert fald på min forside. Nå, væk med min svamp og luk mit stempel her. Og væk med alt mit fnuller. Og så tager jeg noget lim, og jeg tror også lige... Nej, jeg tager den. Jeg tager den tynde her. Og lad være med at være for lang tid om det. Så er det når at tørre ind. Det er jo ikke fordi det her skal holde noget, men de skulle gerne blive siddende jo. Sådan. Og sikre mig, at jeg vender det den vej, som tanken var, at det skulle vende og få det placeret, så jeg får... Den afstand, jeg forventede, sådan lidt over det hele. Og igen udnytter, at jeg bruger våd lim. Væk med mit farvede fnuller, det vil jeg ikke have. Får den trykket godt på. Så tager jeg mit... midterstykke her. Hvis I kan lide de videoer, jeg laver, så synes jeg, I skal abonnere på min YouTube-kanal. Og hvis man, når man abonnerer, så kommer der en klokke frem. Den kan man også klikke på, så skulle man gerne få notifikationer, når jeg slår noget nyt op. Jeg synes ikke altid, det virker for mig selv. Men det kan I jo lige prøve, om I synes, det virker. Men ellers så kan man også følge med på min Facebook-side, som hedder www.susannes. Og jeg har også en hjemmeside, den er dog ikke så god til at gøre så meget ved.
Det er mere Facebook, jeg har forhusket og lavet opslag på. Jeg har ikke Instagram. Og hvad det ellers hedder, alt andet, Snapchat osv. Så det vil være Facebook og YouTube og eventuelt min hjemmeside, man kan se, hvad jeg går og roder med. Finder man et eller andet på Facebook eller Pinterest måske, så man siger, det kunne jeg godt tænke mig at lave, men jeg kan ikke lige overskue det der med at forstyrre på målene, eller står måske ikke lige, hvad de siger, for de snakker ikke dansk. Så send mig gerne en forespørgsel, og eventuelt vedlægge et link, hvis I kan det. Ellers bare skriv ned, hvad det er for en film, I har set, så skal jeg prøve at finde den. Og så... Undskyld. Så skal jeg nok prøve at se, om jeg ikke kan få lavet en video med noget af det. Mit næste projekt, det er, og der er rigtig mange, der laver albums. Og jeg kunne godt tænke mig at lave et album, som jeg laver to udgaver. Den ene bliver i nogle mål, som svarer nogenlunde, jeg er ikke sikker på det 100%, men nogenlunde til de album, som Rosa Kelly, en amerikaner, hun laver albums i. Det første album, jeg laver, det bliver et babyalbum. Siderne bliver babyrelateret, og jeg tænker på, at det også bliver babypapir, jeg laver. Men så bliver det simpelthen sådan, at jeg laver videoerne. Så den ene, der laver vi forside og bagside, som vi har gjort her. Så laver jeg en film, hvor at vi sætter, hvad er det, man kalder hidden hinge, hedder det, de der hængsler, man sætter siderne på. Der viser, hvordan man gør det, og jeg fortæller lidt om, hvordan man kan gøre i forhold til, hvis man gerne vil have et bredere album eller et smallere album. Altså, hvordan man ligesom får lavet det her til det antal sider, man har lyst til. Man skal jo bare huske, jo flere sider, man laver, jo tungere bliver det. Så har jeg tænkt mig at lave en video per side. Det er ikke per side med side 1, side 2. Når jeg siger per side, så er det for eksempel forsiden på en side, en lomme, så viser jeg, hvordan man kan lave den. Og den kalder så side 1. Bagsiden kalder så side 2, og sådan fortsætter jeg bogen igennem. Og hvis jeg laver det som, jeg tænker, jeg laver det som et børnealbum, og jeg tænker, jeg laver det med 14 videoer i forhold til side 1 til 14. Når I så skal lave det, så sætter I jer jo og vælger at sige, at jeg vil have side 1 og side 2. På den næste side, der vil jeg have side 8 og side 3. Men det skal jeg nok vise jer, når jeg begynder at lave det. Sådan, så man efterfølgende selv kan sammensætte siderne præcis, som man har lyst. Og nogle af jer tænker, det er da nemt nok. Og så er der dem der tænker, det kan jeg ikke overskue. Det ved jeg slet ikke, hvordan jeg gør. Jamen, så skal jeg nok prøve at vise jer, hvordan I har mulighed for at bygge videre på jeres album. Lave album i de størrelser, I gerne vil have. Simpelthen lege med de her album. Det vil jeg rigtig gerne prøve at lave noget til. Og så laver jeg et mere, hvor at når jeg lavede en side i det ene album, så vil jeg lave den samme side i det andet album, som bare har nogle andre mål. Og de mål, det album bliver lavet efter, det er sådan, som man kan bruge bredden. Hvis man har 12x12 karton, som mange af os jo har, så laver jeg sådan, når vi går over og bruger mønsterkartonet. Så er siden ikke bredere end 6 tommer. For så kan man altid bruge 12x12. Selve basesiden er lidt større. Den bliver nok 6,5 tomme eller 6¼ tomme i bredden. Højden har jeg ikke helt bestemt endnu, men det gør simpelthen, at man kan bruge 2 spalter af et 12x12 papir på et album. Fordi det andet, der bruger man altså faktisk en hel side til en basisbagside. Men det finder I ud af meget, meget mere, når vi begynder at lege med det. Nu vil jeg lige jo godt tænke mig her. Jeg har lavet nogle bukser. Jeg vil faktisk godt tænke mig her, der stod julekalender. Så nu leger jeg lige med de her bukser. Jeg har faktisk lavet dem 2 gange. Så derfor så
Dum, dum, dum. Har jeg masser her? Og lige nu, der ligger jeg dem bare over. I rækkefølge. Så jeg ligesom kan se, hvor meget fylder de. Hvordan kunne jeg godt tænke mig, at det her det står? Kunne godt tænke mig, at der står for eksempel sådan her. Simpelthen lege på alle mulige måder her. Og finde ud af, hvordan kunne jeg godt tænke mig at skrive julekalender her. Se, der er ikke helt plads. Så ideen med, at de står sådan lidt væltet, kan jeg faktisk godt lide. Men jeg skal jo udnytte, at det er i denne her retning. Så vi rykker lige lidt højere op. Og vælter lidt med dem her. Sådan, det passer bedre. Så skal den lidt. Og den skal nok der. Og så kan den der være der. Og så har vi et K her. Og et E. L. Og et U. Og et J. Se, sådan kunne man jo godt skrive julekalender. Og jeg kunne faktisk godt tænke mig, at det også skulle stå herovre, men der tror jeg simpelthen, at bogstaverne bliver for store. Så det leger vi lige med. For jeg kan jo godt lide min snemand. Det kan også godt være, at der ikke skal stå julekalender her. Det får der bare lov til at stå på forsiden på en eller anden måde. Så der gør man jo præcis, som man vil her. Men jeg synes måske, det her det bliver lige lidt voldsomt. Julekalle. Ender. Ender. Nej. De er for store, de her. Der finder jeg måske på noget andet. Det kan være, jeg har fundet på det til næste gang. Og det kunne godt være, at det her ser egentlig meget fint ud, men måske så det næsten bedre ud, at man gjorde sådan og siger. Så er det ligesom, at den faktisk bliver for. Vi kan også bare lave det helt traditionelt. Og sige sådan et eller andet med jule. Så jeg kunne godt tænke mig, at det står her. Det kan godt være, at det hele kan stå her, hvis vi nu rykker lidt. Se, når jeg bliver koncentreret, så glemmer jeg at sige noget. Så jeg håber, at I stadigvæk er med. Sådan her. Bum, bum, bum. Det kunne jeg et eller andet sted godt tænke mig, det skulle være. Så det er bare lige noget med at sådan lege lidt med det og finde ud af, hvor stor en dreng skal der være. Og det kunne også være, at de sidste bogstaver her, de kunne også bare være som om, at de falder ned. Mm-hmm.
Det er svært. Jeg synes, det er rigtig svært at beslutte, hvordan det skal være. Men jeg tror, vi vil nærme os en løsning. Ja. Kurs. Så træk den her lidt, så det ikke er så pænt. Der. Vi skal bare i gang. Ja, så kan jeg blive ved med at lege. Sådan. Et i øjet. Og I bestemmer jo helt selv, hvad I godt kunne tænke jer, at jeres forside skal indeholde. Det er jo helt valgfrit. Så, hvordan I synes, jeg skal være. Nu har jeg jo valgt det her papir. Og så på nogle områder kan man jo blive begrænset af, at man har valgt noget papir, som enten er lidt spartsk eller lidt kedeligt. Og så kan man jo lege alt det, man vil. Og det er det, jeg har tænkt mig at gøre lidt med Stikkels. Giv det lidt liv ved at simpelthen putte noget farve. Farve på noget glimmer og give lidt mere liv i kartonet. Og jeg ved godt, at kodet kom til at sidde lidt langt nede. Det var bevidst, for jeg skal have det til at sådan hænge lidt sammen med det her. Det skal ikke altid være så perfekt. Ja. Se, der er masser af plads til at skubbe den lille smule. I forhold til hvilken afstand man vil have. Stille. I gør selvfølgelig lige præcis, som I har lyst til. Så er det den sidste. Og så tjekker man lige, man har skrevet det, man gerne vil skrive. At man ikke har opfundet et nyt ord undervejs. Det kan man nemlig godt. Så. Nu er ideen jo så, at ved hjælp af Stikkels her, at der vil jeg pynte, eller give billederne liv. Men inden da, så skal jeg lige beslutte, om jeg vil gå herind. Fordi jeg har bestemt, at min bagside, den skal simpelthen være hvid, og så bruger jeg rød og grøn til at lave æsker med. Så jeg går ikke ind og laver sådan en hel masse sådan farver. Det kan godt være, at jeg herinde gerne vil have et grønt panel. Og så kunne jeg sætte dem her i. Men det tror jeg egentlig, jeg vil vente lidt med i forhold til min æsker. Bum, bum, bum. Nej, vi kan. Ja.
Jeg har lavet lidt æsker i forvejen, så nu tager jeg lige en æske ind i mit billede her. Og siger, sådan ser den ud i bunden, og sådan ser den ud i toppen. Og så er der bare hvid der, og der bliver ikke ret meget kant synligt. Så derfor skal jeg så bare sige, at jeg tror bare, jeg vil ikke have den grønne. Herinde bliver det bare den røde, hvor jeg lige sværter i kanten. Eller hvad? Vi tager lige en æske mere. Jeg har klar gjort en mere. Fordi når der ikke er låg på, så vil de jo være grøn. Og når der er låg på, så vil det være rød. Og rød. Og alternativt, så vil det være sådan her. Grøn. Og rød. Det er svært. Nej, jeg vil have den grønne. Vi tager den grønne kant på. Det gør vi. Nu fjerner jeg altså lige den her, fordi jeg vil helst ikke gris på den. Og herude, uden for billedet, måler jeg den så lige om lidt. Jeg vil have en, whoops, det blev så inden for billedet. Jeg vil have en højde, der hedder 10. 10 en fjerdedel. Nej. Jo. 10 en fjerdedel. Gange. Gange. 7,5. Det prøver vi lige først. 10 en fjerdedel gange 7,5. 10 en fjerdedel. Det var ikke 7,5. Så dummede jeg mig. 10 en fjerdedel. Det er jo midterstykket. Jeg kan ikke huske, hvad det var, vi sagde på den anden. Så den hedder 3. I starter lige med 3. Sådan. Den er fin. Den her skal så være det mindre. Så når vi sagde 10 en fjerdedel, så siger vi, hvis vi skal have, hvor meget afstand har vi derom, det kan jeg ikke huske. Der har vi pæn afstand. Så 10 en fjerdedel, så tror jeg faktisk, jeg siger 9 3 fjerdedel. Og hvad sagde jeg så i bredden? 3. Så tager jeg 2,5. Jeg skal bare lige se, hvad det er for nogle blomster, jeg gerne vil have. Jeg skærer det her, så får jeg, jeg tager dem her. Sådan. Så mit panel kommer til at være sådan. Så jeg scratcher lige den grønne. Bare med let hånd. Og denne her, også med lidt hånd.
Mm. Og så skulle vi have den, og det var Ladybug. Og det var den her. Så vi giver den lige en hurtig. Så. Og så blev jeg stille igen. Så, det var det. Så sætter vi den her på. Jeg vil gerne have den der top op. Så får vi lim på. Sådan. Så. Så tager vi lige albumet ned. Og jeg sikrer mig lige, at det vender rigtig vej. Det gør det. Og så limer vi den her på ind i midten. Så. Det er inderstykket, så kommer æskerne i del 2. Forsæde, bagsæde. Sådan her. Nu skal jeg så have noget stikkels på. Og der tror jeg også, der er mange måder, hvordan man kan gøre det på, eller har lyst til at gøre det her. Jeg gør det lidt på min måde, og jeg har bestemt, at nisserne her starter lige her. Jeg skal have røde huer på. Og nu kan jeg se den her stikkelse. Jeg tager lige en anden. Jeg har flere af dem. Der. Der ville det ikke rigtig ud. Så det jeg simpelthen gør, det er, at jeg putter bare på den her hue. Simpelthen farvelægger. Stemmer jo selv, hvor meget I vil putte på. Det vi skal have ud af det, det er, at det skal glimre. Og når det her tørrer op, så falder det lidt ligesom sammen. Det er ikke det, der kommer til at stå op her. Og det samme gør jeg lige med ham herover. Og man kan altid, når det her det er tørt, så kan man altid give det noget mere, hvis man ikke synes, at det ligesom har lagt sig jævnt nok, som man gerne vil have. Kan man se her. Ellers må jeg lige finde en anden her. Det skal jeg, tror jeg. Det er godt, når man har flere. Så tager vi en tur mere. Hvis de er svære at få ud, så ups, så er trikset at stikke med en nål. Så får man typisk skabt hul i den igen. Så det skal man ikke være så bekymret for. Mine de er opbevaret på hovedet i sådan en, jeg tror det er en art bin holder. Det behøver man heller ikke. Man kan lave sin egen holder. Med en masse huller i, de ligesom står i. Som man nu lige synes, at det skal være. Bum bum bum. Så synes jeg, at de her dutter må godt være lidt glimmer. Når man arbejder med det her, så skal man lige huske, at man ikke ligger hænderne i. Og nu begynder den her at stoppe til. Så tager vi lige en nål. Propper ned i hullet og kører lidt. Så skulle man gerne. Nogle gange skal der et par gange til, før man
få prikket hul. Men det går her. Så kan man jo også vælge at sige, at der skal noget glimmer på, tørklæderne, eller også så skal der lidt. Se, den her, den hedder Diamond. Hvis jeg nu går over, tager jeg her en, der hedder Sparkle. Stardust hedder den. Og så siger jeg simpelthen, at Stardust, det skal ligge lidt her. Vi skal have noget lidt andet glimmer. Ned i sneen. Og man kan altid bagefter gå ind og give dem mere. Og sige, at det her var ikke nok. Sådan lidt over det hele. Put dem alle sammen. Vi får deres kroppe til at glimre lidt her. Så lidt terapeutisk. Og sidde og farvelægge sådan noget her med stikkels. Men det kan være godt givet ud. For at skabe lidt liv i kartonet, hvis det ikke har noget i forvejen. Altså man selvfølgelig også sige, at man kan også passe på, at man ikke gør for meget. Det er igen efter smag og behag, hvad man er til. Og meget glimmer, man synes, der må være. Og husk nu, I ikke ligger armen op i det, I allerede har lavet. Det kunne man også have gjort, inden man skar kartonet til, ligesom have dekoreret, som man nu gerne ville i det her. Det er der ikke nogen regler for. I hvilken rækkefølge, man skal bare lade være med at lægge hænderne op i. Så nu skulle vi gerne have, at de sådan glimrer lidt her. Og så kan I altid få noget mere. Så er egentlig også en grøn. Det er fordi, jeg tænkte, at der kunne godt være noget her. Se, vi kunne godt lave alle. Se her, den her hue kunne godt få noget grønt herop. Og det der tørklæde. Sådan. Og han har en vest på. Den får også lige en tur. Så synes jeg godt, at hans hue i alt det grønne, der giver vi lige lidt glimmer. Altså man får et helt andet billede ud af det, når man sidder og laver sådan nogle ting her. Det gør selvfølgelig også, at man skal bruge noget længere tid på det. Men det er jo en del af det her kreative, det er at nørde sig ind i det. Og det er sådan lidt forskelligt, hvad det er, vi kan lide at nørde i. Om vi nørder i det hele, eller kun i noget. Og det er ikke fordi, jeg er færdig. Jeg skal nok fortsætte med den grønne, men jeg synes måske lige, at vi skal have nogle røde knapper her. Og det kan vi også have herover. Så tager vi lige den her igen. Fordi vi er også nødt til at have noget grønt herover. Se, nu var det den mørke grønne, så vi kan jo i den mørke grønne her. Giv den en lille stribe. Det er helt stille igen. Sådan. Der.
så er der i hvert fald godt med glimmer på. Der er ikke noget, vi har glemt her. Og se, her kunne vi lave alle de her. Der er tit, der er mange, tror jeg, der har de her stikkel, som jeg tror, man glemmer lidt at bruge dem, fordi de netop skal ligge og tørre. Ja, det glemmer man lidt. Men du kan lave helt vildt meget effekt på dit papir af at sidde og lege lidt med billederne. Du kan selvfølgelig også lave det, så det bliver uved det top, og det simpelthen bliver for meget. Men det er igen, du er designeren, du bestemmer. Så. Er der noget, vi synes, vi mangler her? Eller så reparerer jeg på det i morgen. Så tænkte jeg, at man godt kunne på nogle af alle de der blomster, for de ikke ligesom sådan falder ud. Så kunne man godt give lidt på nogle af bladene af det her lyserøde. Og han har ikke nogen næg. Så kunne man tage en guld her og sige, at de her, de der i blomsterne, skal lige have lidt guld. Så, dem er der ikke flere der, så er der på bagsiden. Det kunne vi jo også lige. Alle de gule for guld. Og alle de øverste kronplade, som her på mit karton er lidt lyserøde, dem giver vi lyserødt glimmer. Så har vi også fået ført det lidt om på bagsiden. Det her glimmeri. Øj, det var alt for meget. Jeg samler lidt op af det og tager det med til den næste her. Så bliver det godt. Jeg regner med, at næste del af videoen, hvor vi laver æskerne og samler hele kalenderen, der har jeg snydt på forhånd. Jeg har lavet de fleste æsker. Jeg laver 4 æsker sammen med jer. Tror det er. Nej, det passer. Jo, 4 dele laver jeg sammen med jer. Det er 2 låg og 2 bund, fordi de har forskellige mål, ligesom i adventskalenderen. Så lavede alle de andre, fordi det man jo skal være opmærksom på, at når man laver den her kalender, så skal man jo lave 48 æsker. Og det tager altså noget tid. Så jeg har simpelthen besluttet, at jeg laver det på forhånd, som jeg gjorde ved den anden også. Og så viser jeg, hvordan jeg laver 2 æsker, både top og bund. Og så viser jeg, hvordan vi sætter det hele ind i albummet. Og jeg pynter det færdigt. Der har jeg sikkert også lavet noget forberedelse i forvejen, så I ikke skal sidde og se, at jeg laver 24 æsker. Så nogle af dem er måske mere eller mindre færdige, når jeg skal til at sætte dem i, eller der skal meget lidt sættes på. Det ved jeg ikke helt endnu. Så langt er jeg ikke kommet.
er i gang med at lave æsker, men ikke langt fra færdig. Og planen er, at i løbet af den uge, vi kommer ind i, der vil jeg prøve at se, om jeg ikke kan blive færdig og få lavet del 2. Og så bliver næste projekt, som sagt, at gå i gang med at lave mine albums. Og så vil jeg selvfølgelig også lave kort ind imellem, når jeg finder en eller anden udgave af et kort, jeg tænker, det får jeg lyst til. Jeg er jo også medlem af Picturing the World's Kid Club. Og når jeg får papir derfra, så er der typisk noget konkurrence, og der laver jeg typisk en video på mit bidrag i konkurrencen. Og så bruger jeg typisk en gammel eller en tidligere fundet skabelon til at lave kortet med. Og det viser jeg selvfølgelig, hvordan jeg gør. Og så kan man også lige se lidt af papirerne i den kitklub, hvis man tænker, det kunne jeg godt tænke mig at være med i. Jeg betaler 149 kroner om måneden og får tilsendt sådan lidt forskelligt, men der er en strive kartoner og noget pynt af forskellige art. Jeg bliver nogle gange lidt udfordret, fordi det er rigtig meget blomsterpapir og sådan noget, der kommer, og det jeg er måske ikke så god til det der meget spraglede papir. Lige nu er det det, jeg gør. På et eller andet tidspunkt, så er det godt være, at jeg tænker, nu har jeg prøvet det nok, så skal jeg prøve noget andet. Men der kan I jo kigge med og ligesom se, hvad finder jeg på. Jeg laver ikke videoer over alt, hvad jeg laver. I gang med mig også bare lov til at sidde og lave noget for mig selv, fordi som I jo også har konstateret lidt i dag, jeg glemmer at sige noget, og det kan måske også godt være lidt kedeligt at sidde og kigge på en video, der bliver ikke sagt noget, man kan bare se, der er en, der sidder og gør et eller andet. Men indimellem, så bliver man så koncentreret, at man glemmer at sige noget. Også fordi det her, det er jo en død ting. Der er ikke nogen, der siger mig imod, eller nogen, der stiller spørgsmål undervejs. Det er jo ikke ligesom en almindelig undervisningssituation, hvor man bliver forstyrret og skal have alle med og sådan noget. Det må I selv forstyrre på at komme med alle sammen med at tænde og slukke videoen efter behov. Sæt på pause. Åh, det bliver godt det her. Tænker jeg. Når det her tør op, så tror jeg, det bliver rigtig flot. I hvert fald kommet spil i det her papir, som var flot i sig selv, men nu får det helt andet liv. Der kørte jeg lige lidt udenfor. Så. Er vi godt på vej. For jer, der ikke gider at se videre, så tror jeg faktisk ikke, at der er så meget mere andet, end jeg repeterer lige målene her lige om lidt. På forside og bagside og rygstykke. Hvis man vil have skrevet dem ned her til slut, og ikke fik gjort det i starten. Men jeg skal lige have lavet det. Vi skal lige have de sidste pynt på her, så vi er klar. Så kan den her nemlig ligge og tørre. Sådan. Bum. Også lige en der, glemt. Så må det blive, det bliver den der. Det er ikke alle, der er lige tydeligt at se, hvad det er for nogen. Så i det mellem, så vælger jeg bare en og siger, det var den. Så. Nu tror jeg, at det her det er fint. Jeg kunne også lave i det her, så det får lidt mere. Jeg kunne også lave det på min julekalender. Kunne jeg sidde og putte noget på teksten. Det tror jeg egentlig, jeg vil. Det gør vi lige. Det kan vi godt lige bruge lidt tid på. Og lige male vores bogstaver her. Jeg kunne selvfølgelig også have skåret dem i noget glimmerkarton. Det gjorde jeg ikke lige.
bliver det simpelthen så fint det her. Men det er jo fantastisk det her. Skal jeg bare ikke nå at ødelægge det? Med at lægge hænderne i det man har lavet. Det kan godt være lidt ekspert til at gøre. Fordi man tænker nu gør jeg det lige lidt hurtigt. Nu skal jeg lige hurtigt afslutte et eller andet. Eller så glemmer jeg det bare. Her skal man også passe på, at man ikke får trykket for meget, fordi glimmeret har tendens til at klumpe til. Og når glimmeret klumper til, så trykker man lidt hårdere, og lige pludselig så farer det bare ud. Men igen, træning, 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 ligesom alt andet. Det er de færreste af os, der er født til, at vi bare kan det hele uden at lave fejl. Og nu er det ved at være lidt hårdt for mine hænder at trykke på de her. Lige her lidt hjælp. Og så jeg lige, der var lidt snyd her. Så var det snyd der. Åh ja. Håber på, at I kan se noget. Jeg ikke er i vejen. Man sidder og gør det her, så det er nogle gange svært at vide, hvor meget man hopper ind i billedet. Og specielt fordi min computer står herude til højre. Så det er kun, hvis jeg bevidst drejer hovedet og kigger. Og der har jeg faktisk oplevet et par gange, at jeg har fået slukket videoen undervejs, fordi jeg har fået lagt papir på den. Og så får man lige trykket på knapperne. Men det har jeg ikke gjort. Nu tror jeg, jeg vil sige, at det her, det er nok for nu. I skal ikke trækkes mere ved at kigge på. Men se, glimmer, glimmer. Også her, glimmer, glimmer. Og glimmer, glimmer. Det bliver så fint. Så nu gør jeg lige sådan her uden at ødelægge det, og tager lige den anden frem. Sådan. Og trækker den her lidt ud af billedet. Sådan. Så det her, det er simpelthen der, hvor vi når i dag. Ut. Så giv mig tommel op. Bliv abonniner eller abonnenter. Tryk på klokken. Og kom tilbage til at se afsnit 2. Og hej hej.